Wow, fuck. Åh, oh, fuck. Nej, fuck. Lad os se, du kan godt køre her, så. Så på højre. Jeg skal lige prøve igen. Bare slip af bremserne den sidste del, så kan man godt tage det.
Jeg tror, jeg tager ind i midten først. Jeg vil tage den større nu. Det går så meget ned og bakke bagefter. Du kan få lige så momentet ned, ikke? Så skal man tage den hele med fuld fart, tror jeg her. Så skal jeg lige op igen. Thank you.
fedt. Nå. Det gik næsten galt. Fordi når man tager det der hop der, så rammer man ikke lige så godt til det der. Hvad hedder det? Det gik jeg næsten over, over styret. Like a boss. Hvor er jeg så fedt. Det er super pænt. Og sporet ser også bare så dejligt ud. Ja. Og det værste er, at min tømmermand er næsten væk. Min tømmermand er næsten væk. Oh. Det skal man hoppe. Men så må vi også tjekke dem, ikke? En gang for, før vi kører. Ja. Det ser så fedt. Det er så pænt. Det er bare så pænt. Det er glat. Ja, men det kan man godt køre. Helt i skov er der også en her. Ja, det er den tænker. Det er sådan en bøde, ikke? Åh, ja. Men det kan man jo rulle her. Altså broen eller den før? Det kan jeg godt. Ja. Det er sådan noget, man lige bønne har vandet i. Ja. Herovre bare, så du ikke kvækker dem ud. Skal jeg kraftedeme gå hurtigt, så er jeg død i det tre gange, tror jeg. Ja, men jeg tror du kun klarer det. Jeg tror du kun klarer det. Det er derfor.
hvis jeg kører lige derop fra, så får jeg. Mm. Det er det eneste, som jeg ikke så rigtig kan lide, er det her. Jamen, jeg tror, at man godt så bare lige ud. Og så bare slippe bremser. Hæ? Det må jeg tage en gang igen. Jeg prøver igen. Åh, oh shit. Jeg tror lidt mere hastighed. Ja. Ja. Det må jeg tage hurtigere. Det er jo den fatteste børn. Børn. Ja. Det må jeg tage igen. Meget fedt. I kører i de forkerte retninger. Det tror jeg også gør.
For vi er næsten tilbage. Ikke? Manual.